Hej og velkommen til en ny video. I dag der skal vi have en top 10 af mine yndlingsfodboldspillere. Så nummer 10, det er Kyle Walker. Spiller City, og han er fra England. Og den næste er Rashford. Spiller for Manchester United, er englænder. Næste er Paul Pogba, Frankrig, Juventus. Og den næste, det er Zlatan Ibrahimovic for AC Milan og for Sverige. Og den næste er, som er nummer 5, Jack Grealish for England og for City. Og den næste, det er N'Golo Kanté. Næste er Lionel Messi. Næste er Mbappé. Næste er Phil Foden. Næste er Erling Braut Haaland. Så var det, jeg vil lave for en video i dag. Men hej hej.